En populær turistattraktion i Lake Havasu City er London Bridge, som krydser en 280 meter lang menneskeskabt kanal, der fører fra Lake Havasu City til Thompson Bay. Broen blev købt for $2,5 millioner af London, da broen blev udskiftet i 1968. Broen blev demonteret, og den markante bro blev sendt til Lake Havasu City og samlet igen for yderligere $7 millioner. Den åbnede i oktober 1971. Efter flytningen til Amerika blev broen genopbygget i Lake Havasu City på den østlige bred af Lake Havasu, et stort reservoir på Colorado River. Broen blev ikke genopbygget over en flod, men den blev genopbygget i land i en stilling mellem den vigtigste del af byen og Pittsburgh Point, der på daværende tidspunkt var en halvø, som stak ud i Lake Havasu. Først efter at broen stod færdig, blev Bridgewater-kanalen gravet ud under broen, så Pittsburgh Point blev til en ø. Broen krydser nu en sejlbar genvej mellem bydelen Thompson Bay syd for Pittsburgh Point og resten af Lake Havasu mod nord.